Okay, allerførst, I har fået en mail fra Anne-Mette omkring noget trivselsundersøgelse. Jeg aner ikke, hvor mange af jer, der har svaret, men jeg har lovet hende at give jer 5 minutter på klassen til at sige, gå lige ind og besvar den, hvis ikke I allerede har besvaret den. Ja, Anne-Mette er studievejleder, så det er mere jeres trivsel generelt på studiet, hun er bekymret for og gerne vil vide noget om. De fik den første 30. oktober, og så fik en reminder i fredags. Godt, mens I småt bliver færdige med det. På projektdagen kan jeg se, at vi er nået her ned til sessionen her den 11. november, og det er faktisk den sidste, hvor vi fremlægger noget på første semesterprojekt. Resten af det er jo jeres arbejde. Husk også på, at vi er i uge 46, og i uge 46 var der en krav om, at I skulle have et ugentligt vejledermøde med vejledere. Der er 2 grupper PT, der har meldt ind, så der er nogle grupper, der gerne må melde ind snart og høre, hvornår jeg kan mødes. Jeg skal på kurs i København mandag og tirsdag næste uge, så det er det go. Men derudover, så står jeg bestemt til disposition. Men snak sammen, find ud af, hvornår var ledes, og så sender jeg typisk et snapshot af min kalender, og så må jeg prøve at finde et eller andet sted, hvor det passer begge parter og mødes med vejledning. Næste officielle aktivitet, det er jo på næste onsdag, den 18. november, hvor vi reviewer hver især. Så der skal I jo sørge for at få sendt jeres dokumenter til modparten, så de har en chance for at review, hvad I skal review på hinanden.
Godt, men i hvert fald, i dag kigger vi lidt på gode poster, og jeg har sat 2 timer af til formålet, og det er i hvert fald generøst, så det skal vi nok nå også inden for den tidsramme, hvilket også passer fint, fordi jeg skal også stå og undervise et andet sted kl. 12, så det bliver så spændende at stå og undervise dobbelt op. Men nu tager vi den her første omgang. Så, er der nogen af jer, der prøvede at lave poster før? Ved I, hvad det er? Ved I, hvad det bruges til? Ved I konteksten? Ikke? Det er sådan, ja. Ja, præcis. Det er en konference. Hvad foregår der på en konference? I ikke coronatider, men ja. Så, hvad skal man sige, det der bliver sagt, det er en poster, det er jo lidt en ting på en konference, hvor man kan præsentere sine ting, og det er rigtigt, en gang imellem står man ved siden af den, en gang imellem står man ikke ved siden af den, og det er den store fede forskel på et PowerPoint-show og på en poster, det er, at jeres poster skal langt hen ad vejen kunne tale for sig selv, for I ikke sikkert, I står ved siden af til at udlægge teksten. Og det vil sige, alle de der ting, som I formentlig kender fra PowerPoint-design, altså ikke for meget tekst, gerne grafik og alt muligt andet, og så står I jo lige ved siden af og siger, nu skal I høre, det er det her, I skal forstå her. Det duer ikke i en posterkontekst, for der er en nødt til at lade posteren tale for sig selv, for det er ikke sikkert, at I står til at udlægge teksten. Okay, sorry, den kom lidt dårligt ind i animationen. Ja. Det skal I på konkurrencedagen. Det er et element, der bliver målt og bedømt på til slut. Der står I ved siden af den. Så der er den ikke helt 100%. Det samme, der står I ved siden af til at udlægge teksten. Men I skal lave en poster til det 21. januar, hvor I så skal op og forklare osv. Det første, man skal stilling til, når man laver en poster, og der er ikke krav fra jeres side, I må gøre lige, hvad I har lyst til, men det er orientering. Der findes 2 typer af orientering. Der findes landscape, og der findes portrait. Landscape, det er på langs, portrait, det er på højkant. I kender det formentlig alle sammen fra YouTube-videoer, hvor der går en stående diskussion om, hvorvidt man optager stående eller liggende. Og det er de her 2 orienteringer, man snakker om, portrait og landscape. Jeres krav på den afsluttende konference, eller konkurrencedag, det er, at I skal lave en A0-poster. Det er voldsomt stort. Altså, I kender et A4-ark, dobler vi op, så bliver det A3, dobler vi op, så bliver det A2, dobler vi op, så bliver det A1, dobler vi op igen, så bliver det A0. Den derovre, det er en A1, så den er dobbelt så stor som den derovre. Det gør, at det bliver voldsomt højt, hvis I sætter den i portrait. I må gerne. Fordelen ved portrait er, at man kan sætte ret mange plakater ret tæt på hinanden. Så hvis I er på en videnskabelig konference, hvor poster er de facto det, man regner med, at man kommer til at præsentere. Hvis vi lige skulle tage den i, det glemte jeg fra før, hvor du nævnte ganske rigtigt, at der er typisk på en konference 2 muligheder for at præsentere sit arbejde. Der er en præsentation, og der er poster. Typisk på de lidt større konferencer, der er flere tusind deltagere. Hvis alle sammen skulle have 20 minutter session eller 10 minutter session til at præsentere en PowerPoint, kunne det ikke lade sig gøre. Så det er kun de selekterede udvalgte, der får lov til at stå og mundtligt udlægge, hvad det er, de har fundet frem til. Langt hovedparten, de bliver tvunget til at lave en poster. Så der kan man have flere tusind i en halv. Men der bruger man typisk post eller portrait orienteringen for at pakke flere poster ind på et ret lille areal. Og det er uheldigt, hvis I misforstår. Hvis I kommer til at lave for eksempel en landscape, men I får tildelt en plads, hvor der er til plads til en portrait, så ser det ikke særlig godt ud. Og det forekommer, at I kommer ud og ser nogen, der er misforstået, og de laver en balance, og der er kun plads til et højt, og så kommer det jo til at brede sig ind over naboens plads. Det er ikke den bedste situation. Jeg foretrækker personligt kraftigt landskab, og det er primært fordi, når vi er oppe i snak A0, så går den jo altså et eller andet sted heroppe fra, det er et eller andet sted hernede af. Vi kommer til at snakke om flow lige om lidt, hvordan læser man en poster osv. Men typisk så vil man jo starte med introduktionen og slutte med konklusionen.
Og hvad er det vigtigste, vi skal kigge på? Det er nok konklusionen. Og hvor er den henne? Den er nede i knæhøjde. Det er ikke skide godt at læse. Så der er det federe på en måde, i min optik, hvis den kunne være landskab. Og igen, I har frit valg. Så I bestemmer lige, hvad I har lyst til, men det er som udgangspunkt det. Når vi snakker A0, så er det også stort. Det er så stort, at det vil være en dum idé, specielt hvis jeg har en landskab, at starte en sætning i den ene side, og så læse hele vejen over posteren til den anden side. Det vil typisk give en meget dårlig læseoplevelse. Så man plejer at splitte den op i en 2-3 kolonner, eller et eller andet, hvor man har nogle små fokuserede felter, og sagt, nu kan jeg bare læse en tekststump, og nu kan jeg læse en tekststump, og så videre. Det er en god idé, at man splitter den op tematisk og gør et eller andet der. Typisk skal man også have et institutionslogo, og det var den der irriterende animation, der kom lidt for tidligt på banen. Der er et logo derinde på hjemmesiden, hvor I kan hente for eksempel Aarhus Universitets logo. Og det vil man typisk have på posteren, der siger, hvor kommer I fra. Så lidt omkring indhold. Hvad skal der være på en poster? Generelt set, prøv at komme med en god titel. Den er der ufattelig mange, der forbryder sig mod. Altså den klassiske, det er nogen, der skal ud og vise, at de er kloge. Og så kommer man alle mulige åndssvage ord på, og kommer en sindssygt lang titel på, og så står der 3 linjers tekst som titel. Og det er der ingen, der bliver fænget af. Og det er det, der egentlig er intentionen med titlen. Det er også, at det er det, der er spændende. Den vil jeg gerne overse. Så I skal forestille jer igen, I står i en hal, der er 3.000 poster. I vil gerne have nogle til PR's. Og det der, det er altså en god måde at få fanget opmærksom på, og så det er spændende. Det man kan gøre, hvis man alligevel synes, jeg kan altså ikke pakke det her ned i 3 eller 4 ord, så er det måske at lave en stor fed main titel, og så en undertitel nedenunder, hvor man så siger, okay, det er det her, det handler om. Lidt mere præcist, men så har jeg muligheden for at finde lidt. Så vil man typisk have, hvis man siger, hvem der har været og præsentere den. Og det vil jo så i jeres tilfælde være jeres navne, altså gruppen, hvem har lavet den her poster. Hvor kommer I fra? Jeres affiliation, som det kaldes, til Ingeniørskolen og Universitet. Ja, og det vil typisk være noget af det. Der er også noget med skriftstørrelsen, altså hvad er vigtigst her? Og det er jo helt klart igen titler. Altså jeres, navne er ikke så vigtige i den her kontekst. Men de er gode at have, vi vil gerne vide, hvor I kommer fra. Men det bliver underligt, hvis I kom derop i en virkelig stor, fed skrifttype, og så holde titlen i mindre, eller bare samme skrifttype. Sørg for ligesom at highlighte med skriftstørrelsen, hvad der er det vigtigste her. Så kommer vi ind til selve hovedoverskrifterne, og det er jo så det, I kan se rundt omkring på, selve posteren, altså introduktion, metoder, resultater og diskussion i det her tilfælde, eller konklusion. Det kan man vælge. I vil have dem der, altså det her, det kaldes IMRAD, Introduction, Methods, Results and Discussion, eller Conclusion i det her tilfælde. Men I kan også godt vælge nogen, der passer lidt bedre ned over jeres projekt. Det er bare igen rubricere det tematisk, så vi siger her, se i den her klump af information her, så i den her klump af information. Det giver en bedre læseoplevelse igen, når vi kan se, hvor vi er henne, når vi sidder og læser den. Det kan være en rigtig god idé at bruge bokse, som der står her, altså at rubricere det ind i nogle kasser, så jeg simpelthen meget tydeligt kan se, at her læser jeg det, her læser jeg det. Så er det nemmere at flytte rundt i den. Så vil man som regel have en 3-4 referencer, og der snakker vi altså videnskabelige referencer til artikler og lignende. Det er ikke et krav på første semesterprojekt, at I gør det. Jeg har bare taget med, hvis I skulle på et eller andet tidspunkt komme ud på en videnskabelig konference, så vil det være god latin at have nogle referencer med. Ja. Hvad siger du, undskyld? Det beklager jeg da meget. Sorry, jeg glemte det hele. Tak. Det er godt, du følger med. Jeg har svært ved at se det samtidig. Glimrende. Nu skal jeg lige dele den. Den kører lidt rent. Jeg tror, det kan se skærmen nu. Kan I se skærmen nu? Godt. Glimrende. For fanden. Sådan. Yes. Okay. Godt. Det var titel, det var gruppenavne, hovedoverskrifter, bokse osv., og så referencer. Så er det selve opbygningen.
Det, I skal tænke over her, det er jo på en eller anden måde med flow, og det, der står her, det er, at vi... det bliver godt nok stort. Jeg skal lige have den her minimeret. Hvis I ikke kan se overskrifterne på distancen, så har jeg i det her tilfælde flyttet det, så vi starter med konklusionen heroppe af, så kommer metoder, og så kommer introduktionen, og så kommer resultater, og det giver jo sådan en lidt rodet læseoplevelse. Vi skal egentlig starte dernede, så skal vi læse derop, så skal vi læse dernede, så skal vi læse derhen, og det er måske en smule svært at finde rundt i. Der ville det være bedre at lave et eller andet logisk flow, og der er jo flere måder at gøre det på. I det her tilfælde har vi en portrait, hvor vi igen bare har en eller anden logisk rækkefølge, lidt zigzag for at lave det lidt spændende, så billeder hister her. Man kan også godt vælge, det er der også mange, der gør, bare at sige, fint, vi kører al teksten over i en kolonne, og så kører vi billederne over en anden kolonne. Men sørg for, at der i hvert fald er en eller anden grad af flow i det, at jeg kan læse og forstå, hvor jeg skal starte henne, og jeg ved, hvor jeg skal slutte henne. Det giver det bedste indtryk. Så var det her med konklusionen, som jeg omtalte lidt tidligere. Altså, hvor har vi den væsentligste information overhovedet? Jamen, det har vi lige i det her tilfælde der. Og igen, det er altså helt ned i knæhøjde, at vi har vores main budskab. Og det er lidt noget lort, og det er helt konkret en poster fra en konference, så det der er nogen, der ikke har overholdt, hvad jeg står og prædiker lige nu her i hvert fald. Så hvis I har en portrait, og det er jo mange referencer, der bruger det, så kommer noget andet nederst. Kom en reference nederst, kom en tabel nederst, kom en figur nederst, kom eventuelt jeres e-mailadresse, jeres institutionslogo kunne også godt ligge som et bundelement i stedet for topelement, eller hvad ved jeg. Bare et eller andet, der kommer ned i bunden og skubber lidt jeres konklusion, det længere op, så I kan se den lidt tidligere og lidt bedre. Så i det her konkrete tilfælde til højre, der kan I se, der har man taget konklusionen ind som et element her, og man har så ydermere faktisk kontrafarvet den. Så den er blevet rød. Nu sidder min video bare i vejen herinde i klassen, men I må lige ane, at der er en tabel nedenunder. Så posteren går egentlig helt herned, men skubber ligesom selve konklusionen op, og som også igen er highlightet yderligere og sagt, hey, kig her, det er det der, I skal forstå ved den her poster. Figurer og tabeller. De er typisk skabt i en kontekst af 40 cm læsedistance, enten på skærmen, eller på papir, eller i en bog, eller et eller andet. Og det er jo fedt, der kan man have rigtig mange detaljer på. Det kan man også godt i en poster, men typisk vil jeg jo gerne kunne se den poster måske på lidt længere afstand. Og så skal I lige tænke lidt over, hvor meget og hvor lidt I pakker ind der. Det andet er, at poster er store. Og det vil sige en eller anden lille figur, der passer glimrende ned i en skærmopløsning, passer som regel ret dårligt, når I begynder at blæse den op til noget, der ligner en 30-40-50 cm i bredde. Inden for grafikerverdenen, der snakker man dots per inch, og det er jo så åndssvagt, når vi nu har centimeter i Danmark, men det er stadigvæk det begreb, man bruger. Og der plejer man at gå med en opløsning på i hvert fald 120 dpi, men ellers gerne 300 dpi. Men det vil sige, at hvis jeg har et eller andet billede, der er for eksempel 300 prikker bredt, så bør det maks fylde 1 inch, det vil sige cirka 3 cm i bredden, hvis I skal overholde det her. Så et 600 x 600 billede eller lignende, jamen, det skal ikke blive særlig stort, før det bliver grimt i den her kontekst. Så der skal helst være rigtig meget opløsning på. Ja. Jamen, dots, det er pixels. Så inches, det er cirka 3 cm, så det er den der hovedregning, jeg lige sidder og laver nu her on the fly, men altså, 300 dpi, det betyder så 300 pixels. Det må så maks fylde 1 inch, det vil sige 3 cm. Og ellers så får I noget som det her, og nu ved jeg ikke engang, på jeres læsedistance kan det godt være, det ser pænt ud, ellers så må I lige kigge i PowerPoint som sådan. Det ser ikke pænt ud, hvis I kommer tæt på i hvert fald. Det er faktisk forholdsvis grimt. Det er meget pixeleret, det er meget tydeligt, at der har været en anden opløsning på hver der. Så lidt omkring billedet ophavsret. Der har man lavet en principbeslutning fra AU's side, der siger, at hvis I kommer i copyright-konflikter, så hjælper de ikke jer overhovedet. Det er jeres hovedpil. I skal sørge for, at I ikke kommer grafik på jeres poster, og I ikke har rettighederne til. Så det er lidt noget højt. Så sørg for at have rettigheder til dem. I kan bruge de her væsentlige kilder, altså Wikimedia, det er alt sammen free for use. Der er ikke nogen problem med det. Der er typisk også en licens, der hedder Creative Commons.
den kan I kigge efter CC. Der er også Google Image Search, der kan I kigge efter en label, der hedder Label for Reuse, og så ved I også, at den er i hvert fald semi-agtig okay. Ja. Undskyld. Nej, den kan jeg ikke. Fedt. Hvor stor er, hvad skal man sige, risikoen i vores regi? Ikke synderligt. Altså, det er ikke noget, I behøver at bekymre jer for, sådan i første semesterprojekt, at I bliver fanget på det forkerte ben. Men kommer I på en konference, så er det set før, at der altså går netter for eksempel, som laver anatomiske billeder. Så tænker I, bruger I anatomisk atlas på jeres sund undervisning? Det gør I måske ikke. Gør I det? Nej. Det kan være, at de faktisk præsenterer netterbilleder, det ved jeg ikke. Men netter er kendt for i hvert fald, at de går altså rundt på videnskabelige konferencer og kigger lidt og siger, nå, hvor er I det billede? Må jeg se jeres ophavsrettigheder til det? Og hvis ikke jeg har betalt, de er kendt ved et par tusind kroner, det godt kan koste at få et billede, jamen så har I et problem. Så det er bare, når I skal ud og præsentere for den hvide verden, så sørg for at have de her ting i orden. Så kommer vi til et issue for mit vedkommende, nemlig farver. Sørg for, der er harmoni. Og jeg bruger aktivt det site, der hedder cooler.adobe.com, fordi jeg kan absolut ikke se, om to farver passer sammen. Af samme årsag er jeg meget glad for sort, fordi sort kan jeg som regel parre med de fleste farver, og så ryger jeg ikke i clinch med folk, der har normalt farvesyn. Det er glimrende. Men I kan gå ind på Adobe, og der kan I faktisk lave en farveskala, som andre i hvert fald har sagt passer sammen, og den bruger jeg så aktivt, når jeg skal ind og vælge farver. Men det store, fede, væsentlige budskab til jer lige her nu, det er, at der er meget stor forskel på det farverum, I ser på jeres computerskærm, og det farverum, der kommer ud på en poster, laserprint. På jeres skærm, der bruger man det, man kalder RGB-farver. Rød, grøn og blå, og det er gennemlysning. På en poster, det kender I formentlig dem af jer, der har en farveblender derhjemme af, der har man typisk 4 farver, det er cyan, magenta, yellow og black. Det vil sige, det er 4 andre farver. Og det er ikke gennemlysning, det er farver, der kommer ned på pigment på et stykke papir. Og de mapper altså ikke 100% over hinanden, de her 2 farveskalaer. Typisk så er det blå, der er et stort fedt problem. Det I ser som blå på skærmen, det bliver ikke den samme blå på en poster. Så sørg for at printe et prøveprint på en almindelig farveprinter, det bliver fint. Så ved I også nogenlunde, den posterprinter, vi har her på stedet, jeg skal nok printe jeres poster i øvrigt, det har jeg ikke sagt til konkurrencedagen. Det kræver bare lige at sende den til mig et par dage før, så skal jeg med glæde printe den til jer. Men det er en stor fed inkjet. Den har 6 farver, så den er lidt anderledes, men det er stadigvæk grundfarverne der, cyan, magenta, yellow og black. Så hvis I lige printer det på vores printer herudaf, så får jeg i hvert fald et preview på os, at hvordan ser de gående ud, de her farver, når vi får dem på en poster. Så har vi kontrasten. Jeg synes, det er fedt med baggrundsbilleder. Jeg synes, det er rigtig fedt med baggrundsbilleder. Det giver en levende, dynamisk poster, men I skal passe voldsomt på, at man kan læse, hvad I så skal skrive af tekst oven på et baggrundsbillede. Så i det her tilfælde, også et konkret eksempel fra forskerverdenen som sådan, jamen der har man kommet et glimrende billede, og det kan jeg nok ikke se på distancen, men det er sådan et sår, hvor der er noget kirurgisk instrumenter ned i, og så videre der. Ned i baggrunden, og noget af det er lyst, og noget af det er mørkt, og så kommer man bare en sort tekst henover, og det giver altså ikke sindssyg læsevenlighed, når man så står og skal læse, hvad det er, der foregår på posteren. Det man kan gøre, hvis man skulle gøre den poster lidt bedre, det var jo så at lægge nogle kasser ind bag ved teksten, som I så kunne gøre mørkere eller lysere, afhængig af hvilken type farve I har på skriften. Hvis I har hvid skrift, så sørg for at tone det lidt ned, så det bliver mørkere. I må gerne bruge transparente kasser. Det behøver ikke være ensfarvede kasser, der ligger rundt bagved. Det er bare et spørgsmål om lige at øge kontrasten, så man kan læse teksten let hen over billedet. Man kan selvfølgelig også bare lege med billedet og gøre det mørkere eller gøre det lysere, afhængig af hvad man vil, så man øger kontrasten til teksten. Lidt mere dybdegående i forhold til det der RGB og CMYK, som jeg snakkede om lige før, altså de 2 farveskalaer. Så jeres computerskærme er bygget op præcis på den måde der. Det vil sige, det er faktisk ikke pæne kvadratiske pixels, I har, det er faktisk små tændstikker. Fordi vi skal have en rød, og en grøn og en blå, og det er kombinationen af de 3 intensiteter, der giver jer de farver, I kan se på skærmen. Så hvis I tager en lup og kigger nedad, så vil det der være jeres pixels, I kigger på. Men tager vi så CMYK, så er det farveprinteren, og den har så simpelthen de her 4 farver, cyan, magenta og yellow og black, og det er ikke det samme. Og kigger vi så lidt nærmere ned og sammenligner dem her, jamen så kan I se, at
de har ikke helt overlap. Det menneskelige øje, vi kan se rigtig, rigtig mange farver, eller kan se rigtig, rigtig mange farver. RGB har den der trekant. CMYK har altså noget mindre farverum. Og det er altså et issue. Så der er jeg nødt til at designe ud efter noget, der faktisk er pænt ud på papir, frem for pænt ud på jeres computerskærm. Og igen, den bedste måde det er bare at prøve at printe det på en ganske almindelig farveprinter og se, hvad der kommer ud. Hvis I er grafikere, hvis I sidder i en eller anden virksomhed, så vil man typisk bruge noget krudt på at kalibrere skærmene, så man prøver på at få dem til at ligne mere, hvad det er, der kommer ud på tryk. Så man har en idé om, hvad det er, der kommer ud i den anden, før man sætter en gang med at printe. Så blev der sagt lige før, at man kan bruge poster i mange regier, og det er også fuldstændig rigtigt. Og det I også skal passe på med en gang imellem, det er at lave en poster, der bliver alt for teknisk og alt for specifik, hvis det er sådan mere generelt publikum, der ikke nødvendigvis ved super meget omkring det emne, I præsenterer. Omvendt er det en super dedikeret, specialiseret konference, hvor man virkelig forstår alt. Alle dem, der sidder og læser jeres poster, de forstår virkelig, hvad det er, I har skrevet. Så virker det også dumt, hvis I har skrevet en pixibog, der siger, nu skal du høre, hvad det her det går ud på, osv. Det er ikke den bedste oplevelse. Så der er I nødt til lidt at kende rammerne og konceptet. Vi ved godt, hvad jeres projekt går ud på. Så hvad skal man sige, der kan jeg for godt presse lidt mere information ind på, og lave lidt flere tekniske tegninger og lignende, end i måske andre regier. Men hvis det her det for eksempel var en åben husdag, hvor folk fra gymnasiet, eller bare jeres familie, eller hvad vi er, skulle komme på besøg og se, hvad I lavede, så ville det måske være en god idé at tone den lidt ned og sige, nej, nu skal du høre, det er hovedtrækkene i, hvad jeg præsenterer. Her er der ligesom 2 poster, der er lagt op, og I kan måske også ane, at i den ene, den til højre, der er der ikke sindssygt mange detaljer på. Det er sådan, igen, det er sådan en generel konference, hvor man prøver at optrække de store linjer. Hvorimod, hvis I er i en teknisk konference, som er posteren til venstre, så står der altså ret mange ligninger, der står ret mange formler, der står ret mange komplicerede grafer og lignende, som man skal ind og tygge på og forstå. Og jeg vil ikke underkende som sådan den ene frem for den anden. Der er meget tekst på den til venstre, det skal jeg blankt indrømme, men den kan godt du i visse kontekster, og den anden kan du meget, meget fint i andre kontekster. Så næste issue, det er at fange opmærksomheden. Og det der, det er for eksempel, som det kan se ud i en videnskabelig konference. Igen, der er tusindvis af postere i store, fede haller. Og jeres er altså virkelig bare en blandt rigtig mange andre postere. Og I vil jo gerne fange på et eller andet publikum. Altså det er røvsygt at stå ved siden af en poster, og der kommer hober af mennesker gående forbi, og der er ingen af dem, der gider stoppe op og kigge på jer og snakke med jer. Det er en dårlig oplevelse. Man føler sig meget ensom i den rolle. Så hvordan kan I sørge for, at folk de på en eller anden måde kigger og siger, det er en spændende poster, den vil jeg virkelig gerne ind og læse. Jamen det kunne jo så være netop at tage fat i de artikler og gøre det lidt mere fængende. Så i det her tilfælde, der har de jo at gøre med akutsektoren, det vil sige, det er noget med ambulance eller lignende at gøre, eller i hvert fald intensivafdelingen. Så grafikeren, som nok har været på spil her, har jo netop været inde og sagt, fint, lad os prøve virkelig at blæse hovedbudskabet op der, after intensive care, and then what? Det er en kort titel, og endda brugt kontrast i farverne, så de 3 første ord, det er dem, der fanger opmærksomheden. Og ydermere er der et blåt blink nedenunder, så vi også på en måde bliver draget af det. Og så kan I se, her der har vi netop 3 linjer nedenunder, der så i noget mere detaljegrad beskriver, det er egentlig det her posteren handler om, men så er i hvert fald lige fange opmærksomheden og sige, kig her, se her. Ydermere, også en lækker grafisk detalje, så er der et lille kontrastbånd under den øverste, og det er der, hvor alle authors og affiliations og alt det der står i en meget lille skrifttype, for igen, det er ikke væsentligt som sådan i første omgang, men det er selvfølgelig rart at kunne se, hvem der har skrevet den på bagkant. Og så kommer jeg så ned til selve posteren, og jeg må indrømme, selve posteren er en smule kedelig her, for den er godt nok teksttung. Der foregår ikke frygtelig meget dernede af. Andet end at igen, konklusionen kommer der nederst til højre. Den står lidt længe nede, men den er i det mindste kontrastfarvet. Det kan jeg også godt lide, at der på en måde er en eller anden kig her. Det er der, I skal se i hvert fald. Det er det vigtigste. Det er det vigtigste, som sådan. Den har en god ro farve, og det vil jeg sige helt generelt, det er et stort issue, hvis I kommer ud til videnskabelig konference. Der er mange, der ikke har opdaget, at man kan printe i andet end sort-hvid. Eller blå, hvis vi skal komme op på de høje klinger. Den her poster, det er virkelig standard løsningen, når I kommer ud på konferencer. Der er
ikke særlig meget pang på den. Og den ville personligt ikke fange mig, i hvert fald synderligt. Altså, jeg skulle være heldig, hvis jeg lige faldt over den poster og sagde, nej, den bliver spændende, den vil jeg gerne kigge på. Hvorimod den dernede, der er der i hvert fald noget mere farve på, og hun var lidt mere spændende. Det er ikke den største titel, men den kunne da i hvert fald gå lidt bedre i den kontekst. Endnu et eksempel fra den virkelige verden, hvor man har brugt et glimrende baggrundsbillede. De har så ikke gjort, hvad jeg prædikede lige før, og prøvet at lave kontrast større mellem tekst og baggrund. Eller rettere, de har det. Og det er lidt subtilt, og igen, vi skal nok kigge lidt på jeres egen computer for at se helt nøjagtigt, hvad det er, det har gjort. Men jeg synes, den er så pudsig, men det de egentlig har gjort, det er at lave teksten hvid. Undtagen der, hvor den står hen over noget hvidt, så bliver den pludselig sort. Og det var et stupidt valg. Men det er jo for at øge læsbarheden på en eller anden front, at de har prøvet at lave den her del. Men det er jo spændende på en eller anden måde at have et stort fedt billede i baggrunden, så det kan jeg egentlig godt lide. Intentionen bag, jeg synes bare, at løsningen her måske er en smule dum. Der kunne det være en bedre idé med et, som den her for eksempel, hvor man har taget en eller anden poster omkring ris, og så kommet risplanter ind i baggrunden, og det ser jo glimrende ud, men så har de netop lavet den der med at tone boksene, så vi gør dem lidt lysere, og så kommer sort tekst på. Om det er helt nok til, at man kan læse den nemt og effektivt, det skal jeg ikke kunne sige. Det går godt, at man skulle gøre dem smule lysere, men intentionen er der i hvert fald. Og så har vi igen nogle fede figurer, der på en eller anden måde forklarer, hvad der foregår, også i lidt mere detaljegrad, og det er også en god idé på en poster at have med. Hver eneste gang, man kommer på en konference, så er der åbenbart nogen, der ikke har adgang til en posterprinter, eller har glemt at få den printet, eller hvad filen ved jeg, der går galt. Men det vil sige, der er altid nogen, der gør det der, altså simpelthen bare tager A4 med, og så begynder at lave puslespil og sætte det op, og det er ikke, i min optik, en synderlig god løsning. Så jeg vil gerne bede jer om at give mig en poster, når vi kommer hen ad konkurrencedagen, så skal jeg gerne printe den for A0. I må ikke bare printe en masse A4, og så bare klæde dem op i en fin patchwork. Det ser ikke skide godt ud. Så lad være med det. Så er der fejlsøgning. Og det er noget lort. Jeg personligt har aldrig præsteret at lave en poster uden en eneste fejl på. Jeg troede, den var der. Jeg troede vitterligt, jeg havde lavet den perfekte poster på et eller andet tidspunkt, hvor jeg kom afsted. Der var ingen stavefejl. Alle ting stod rigtigt. Min navn var stadig korrekt. Alt var perfekt. Indtil den første skide tilhører kommer og spørger, hvad er enhederne på akserne? Og der har jeg simpelthen glemt aksetitlerne. En klassisk fejl, også inden for jeres gebet, og den ser vi også ret hyppigt, når I begynder at lave figurer og lignende, at I glemmer aktietitler, og ja, pis. Men sørg for at få den kigget igennem, sendt den til nogen andre end jer selv, fordi det er sygt svært at finde fejl. Ja. For? Ej, det vil jeg ikke sige, der er, men I kan jo lytte til, hvad jeg siger nu. Dem er købt, men jeg vil bare sige helt generelt set brug review, som vi jo skal igennem til i næste uge, og det er en glimrende i en poster-kontekst også, altså få nogle andre til at kigge på den og kigge den igennem for fejl eller mangler. Og nu er jeg en gruppe, så det er jo nærliggende nok, at der er andre i gruppen, der lige kigger den igennem og får andre briller på. Men jeg vil dog sige, i forhold til en checkliste, altså aktietitler, det er generelt set altid en god idé at kigge igennem. Og enheder. Og ja, decimaler. Lad mig lige advare om den upfront. Hvis I kommer 3 decimaler på et eller andet tal, så betyder det, at I er stensikre på næste gang i mål, og så får I de samme 3 decimaler. Og gør I ikke det, så må I ikke have 3 decimaler. Så pas på, hvor mange decimaler er med, fordi det angiver, hvilken nøjagtighed I forventer at kunne måle med. Så hvis I har 3 decimaler, så måler I fandme rigtigt, hele vejen ned til 3. decimal. Og kan I ikke det, kan I ikke stå inden for det, så vil jeg måske smide dem helt væk, eller i hvert fald nøjes med 1. Det er en anden meget, meget, meget hyppig fejl. Så er der lidt omkring, hvordan laver man poster. Jeg vil tro, der er kommet flere værktøjer på banen, men inden for grafikerverdenen, der er det typisk Adobe InDesign, man bruger. Det er dyrt, og det er forholdsvis svært at bruge, men det er det, alle de professionelle bruger, og det er virkelig, virkelig gode muligheder for at kontrollere, hvad der foregår. Så er der PowerPoint. Det er jo gratis, nærmest fordi de har det formentlig alle sammen i forvejen. Der er absolut ikke særlig mange muligheder for at lave det, fordi PowerPoint er jo egentlig ikke konstrueret til at lave poster, og det kan godt, hvis I går om bag kulisserne, kan I sætte formatet op til at være A0. Det er ikke som sådan svært. Men for eksempel sådan noget som CMYK og RGB, der er I fucked, fordi den kører RGB, og that's it. Så der er nødt til bare at printe og se, hvad fanden der foregår i den anden ende. Ja.
Photoshop er jo så en del af InDesign-pakken, og altså hele den her Creative Cloud og Adobe løsning, de arbejder sammen. Så Photoshop er glimrende, men der vil man typisk komme det ind i et element inde i Adobe InDesign. Primært fordi Photoshop, det bliver stort, hvis du begynder at lave en hel poster i det, og typisk så er Photoshop jo lavet til pixel-løsninger og ikke så meget til vektorgrafik. Så altså, hvis du laver den, du kan godt lave den, det er ikke fordi du ikke kan lave den i Photoshop, det kan du godt. Men hvis du alligevel har adgang til hele den her cloud-løsning, så vil jeg anbefale at kigge på InDesign, fordi så får du integreret det ind, og den auto-opdaterer automatisk, og hvis du laver om på din Photoshop, så auto-opdaterer den i InDesign. Det er ret lækker løsning som sådan, men den er også dyr. Igen, jeg er stensikker på, at der findes andre værktøjer i dag. Det er mange år siden, jeg sidst har siddet og lavet poster til videnskabelige konferencer og lignende, så må det ikke, at der er nogen, der har lavet cloud-løsninger på området her også. Det vil jeg meget kraftigt tro. Men i hvert fald, umiddelbart, PowerPoint er jeres go-to-løsning her, fordi den har I forvejen. Der er en masse posterskabeloner. Jeg har lavet et link der, hvor I kan hente PowerPoint A0 standard løsninger, og så kan I egentlig bare plukke ind i dem, som I har lyst. Så det er jo en startpunkt, hvis I skulle have lyst til at starte et eller andet sted. Så lad os prøve at gennemgå nogle eksempler, og lad os prøve at se, hvad I synes om de her ting. Den her er fantastisk. Det her, det er et studie af, at man skal passe på med statistik. Når man laver funktionelle MR-scanninger, også kaldet fMRI-scanninger, så bruger man meget ofte en teknik, hvor man prøver at dele hjernen op i meget små voxels, og så følger man lidt, hvordan den bliver farvet hen over tid, som funktion af blodtilførslen. Men det man egentlig gør, det er jo virkelig at tage en stor, fed matrix af 117 forskellige, millioner af forskellige elementer hen over tid, som har virkelig, virkelig mange tal. Og hvis ikke man er omhyggelig med statistikken, jamen, så kan man ved et rent tilfælde bare sige, hjernen aktiverer her, der sker noget. Og det er den fejlslutning, der er rigtig, rigtig mange psykologer og lignende, der har lavet på baggrund af de her MR-scanninger. Så forskerne her, de har lavet et setup, hvor de har taget døde laks, som i frosne døde laks, lagt dem ind i en MR-scanner, vist dem billeder af meget, meget emotionelle situationer, altså grædende kvinder, skrigende børn, alle mulige ting, der burde fremprovokere et emotionelt respons. Og de fik et område i hjernen, der er fokuseret på følelser til at lyse op hos de døde laks. Og det er jo fantastisk. Vi har bevist, at laks er meget emotionelle. Døde laks er stærkt emotionelle. Og igen, volapyk, men det er ren statistik. De har bare ikke taget højde for, at de laver alle de her millioner af sammenligninger. Og det vil sige, at ved et tilfælde vil der ske ting, når man laver den her type af eksperimenter. Hvis ikke man korrigerer for det, så kan man altså lave nogle besynderlige slutninger. Det var bare baggrunden. Men hvad synes I om så præsentationen af det, ud fra det, der står her? Er det en god måde at præsentere tingene på? Hvad fungerer ikke? Ja, det vil jeg medgive. Nu er det RGB desværre. For fanden, den der share screen ligger hen over det hele. Undskyld. Jeg glemmer at kigge den anden vej. Jeg får lige lukket ned for den. Godt. Men ja, overskriften er meget lang, og jeg vil også sige, allerede nu, hvis du ikke kan se den deroppe af og læse den, så er der noget galt, fordi igen, det er den der distance, du skal fange folks opmærksomhed på, så den er fuldstændig købt. Nej, KISS-modellen, keep it simple, stupid. Nej, den er måske lidt svær. Jeg vil ikke underkende den igen. Det kommer an på konferencetypen. Hvis det her det er en konference for MR-teknikere og dit og dat, og de godt ved, hvad det her det handler om, så kan det godt være, at den fungerer. Men ellers så køber jeg, så den er lidt crunchy og tør og så videre. Ja. Ja, så det du siger, det er, at den er meget nem at følge, og det er en i, den har netop skåret ud i blokke med en god overskrift, der siger, her skal du læse det, her skal du læse det, her skal du læse det, så den er nem på en eller anden måde at følge flowet i og tankegangen og sige, hvor skal jeg kigge hen først? Enig. Og hvis jeg skulle opsummere, så vil jeg også sige, at figurerne, synes jeg egentlig er ret fede. De er store, de er øjenfaldende, de fænger jo for min opmærksomhed og siger, hvad fanden er det for et dyr? Og det er jo så, kan jeg sige, en død laks, men hvad så med den her? Ja. Nej, så det bliver sagt, det er, at den er forstyrrende med, som ikke hvor man skal fokusere henne, og jeg er fuldstændig enig. Jeg har præsenteret den et hav gange, og jeg er stadig
ikke forstået, hvor jeg skal starte henne med at læse den her. Men det er jo en sjov tankegang. Jeg kan godt lide den der med, skal man sige, puslespilsbrikkerne, der kører lidt rundt, og så det er glimrende, men jeg har bare ingen idé om, hvordan jeg skal læse den her, hvor jeg skal starte henne, hvad jeg skal få ud af den osv. Og også fordi der er ikke rigtig lavet overskrifter heller, det hjælper mig. Der er ikke noget, der står introduktion på, der er ikke noget, der stiger start her, eller et eller andet. Så den har lidt igennem på den front. Men til gengæld er overskriften jo anderledes god i forhold til den tidligere. Man er meget tydelig med den. Ja. Købt. Så det du siger, det er, at der er mange skriftstørrelser, skrifttyper og skriftfarver. Det er også generelt et issue. Det gælder både PowerPoint og poster. Pas på med for mange skrifttyper. Det er ikke pænt. Typisk vil man have en til overskrifter og en til brødtekst. Og så er vi også ved at være der. Ellers så er det jo også her i hvert fald, altså de har jo husket affiliation, altså deres logo er nede i hjørnet, de har nogle fede grafer og alt sådan stil. Den er bare svær på en eller anden måde at følge, hvad i almindelighed hunden skal ud af posteren. Comments? Ja, altså, ja, det du siger, det er, at det kommer an på hvilken kontekst, og det er jeg som sådan enig i, det er også det, jeg lige har sagt, at der kan I undskyldes. Men jeg vil også sige her, altså der er så mange figurer, der er så mange grafer, der er så mange tabeller, der er faktisk meget lidt tekst. Hvis man kigger grundigt efter, så står der faktisk ikke særlig meget på den. Og det vil sige, at de på en eller anden måde skulle tale for sig selv, i hvert fald alle de figurer, og det gør de i hvert fald ikke for mig. Men som du siger, det kan jo være, at der er nogle virkelig kyndige blandt, der forstår, hvad fanden det går ud på, sådan bare ved at kigge på den. Jeg vil mene, at den her, den er pakket noget mere, end den burde være. Det vil ikke være hensigtsmæssigt i en postregi. God, dårlig, midt imellem. Ja. Jeg kan sådan godt lide den her. Jeg synes, den har et lækkert layout også, så jeg er enig. Den virker meget fint for mig. Læg lige mærke til en ting, og det er, at de har lavet den her figurtekst over, og så har de jo netop uddybet. Altså, der står en lille titel under hver af dem, og så står der faktisk noget mere om figur 1 her, og noget mere om figur 2 her. Det der, det er god latin inden for faktisk også jeres rapporter og poster. Hvis I har en figur, så bør der være en tilstrækkelig grundig figurbeskrivelse til, at man kan læse den figur afkoblet. Så jeg skal egentlig kunne se i figurteksten så meget, at jeg kan forstå, hvad den præsenterer, uden at skulle læse resten af posteren. Eller resten af rapporten. Og det vil sige, at den sædvanlige tendens, I som oftest har til at komme 3 ord på en figurtitel, og så er vi i mål, dur ikke. I skal forklare, hvad jeg kan læse og se på en figur, så jeg ikke kan slå op i den og sige, nå, det er det, den viser. Hvad så med den? Vil den fænge jer? Vil den god? Er den dårlig? Allerede nu highlight, der er en dødssynd med den her poster. Ja. Ja tak. Der bliver brugt en skrifttype her, der hedder Comic Sans, og den burde dø og forsvinde og ryge bort og begraves. I må aldrig bruge den skrifttype inden for noget som helst videnskabeligt. Det er ikke den, der signalerer den største grad af seriøsitet overhovedet. Ellers synes jeg, det er lidt frækt, at de lidt bryder, hvad skal man sige, kolonnerne med billedet. Det er sjovt feature, som sådan, at de har en dobbelt kolonne, men så laver lige den her slags historie. Det var i princippet en god idé, fordi en gang står man også med 2 kolonner og siger, at det er snærende for mig, den der figur, den bliver voldsomt lille, hvis jeg skal holde den inden for den ene kolonne. Så det var da en sjov løsning her, og jeg synes, de er totalt fede farvemæssigt. Altså, de vil virkelig suge mig ind og sige, det var da en fed figur. Et andet eksempel. Er den god? Det nikker jeg mange af til, det er jeg helt enig i. Jeg synes også, den er rigtig, rigtig god.
Igen, det fede her, det er, at de har brugt et lækkert baggrundsbillede af bananer. Nu er det en poster om bananer, så det giver god mening. Men så har de fadet den rigtig, rigtig grundigt ned, så jeg har ingen problemer med at læse, hvad der foregår, men jeg kan stadig godt se, hvad det handler om på lang afstand, fordi der er et fedt baggrundsbillede. Der er nogle fede figurer inden undervejs, der er tilstrækkeligt med tekst og så videre til, at jeg vil blive draget i den der kontekst. Lidt det samme med den her. Der er også god brug af illustrative grafikker og lignende. I særdeleshed har de brugt nærmest hele posteren på en stor, fed figur, og så kan man gå ind og læse grundigt og sige, hvad fanden er der foregår der, og så kan man jo kigge lidt bagefter på nogle af de andre ting. Det var sådan hovedtrækkene i, hvad jeg havde at sige, og til slut, så vil jeg bare lige vise jer et par eksempler på poster, der ikke helt er så videnskabeligt orienteret, men som bryder med mange af de regler, jeg lige har stået og slynget ud, så bare lige for at sige til jer, at der er kreativ frihed til at lave rigtig mange ting. Det er poster fra tidligere Nobelprismodtagere, så det er lidt selvfølgelig noget, der skal kunne forstås, og i det her tilfælde har det noget at gøre med højre- og venstredrejning af molekyler, chiralitet, og igen, der er bare brugt de her fede grafikker, og de har sat teksten ind i midten, og altså jeg ved ikke, hvor jeg skal starte hen af som sådan her, men igen, det er sådan lidt mere en poster, man kommer hen og kigger og studerer og tager lidt for sjov, så jeg kan godt lide den. Der er mange fede elementer på den, og tilsvarende en anden Nobelpris i kemi, hvor man også har leget lidt med elementerne og lavet nogle lækre features. Så bare lige for at slutte af med at sige, det her, det var sådan the main gist of things, men I har bestemt en frihed til at lave andre ting, hvis det er det, I har lyst til. Det var egentlig det omkring posterdesign. Hvis I får brug for hjælp undervejs, så er det jo glimrende at tage et gruppemøde på. Og som jeg highlightede tidligere, der er mange af jer, der ikke endnu har indkaldt til et gruppemøde. Det skal I til at gøre. Husk mødeindkaldelse, dagsorden, referent, alle de her elementer, som vi gennemgik for længe siden efterhånden, men som I skal til at bruge og hive frem af skuffen. Det forventes at indgå i jeres projektarbejde, at I kan finde ud af at lave de her ting, fordi I skal bruge dem i hvert fald på næste semester. Så det skulle vi gerne lære nu. Jeg har lagt en lille vejledning i, hvordan man laver præsentationer også, men den vil jeg ikke tage med her, fordi den giver ikke så meget mening. I skal ikke lave en præsentation i det her konkrete fag, men jeg har lagt den ud, bare lige for at jeg har den liggende også. Men grundtesen der, det er igen, i en PowerPoint-verden, i en slider-verden, eller i en PowerPoint-verden, der skal I ikke skrive den samme grad af tekst. Der skal I ikke sidde og udlægge det hele i samme grad, som vi skal, når vi snakker poster, fordi igen, der står I lige ved siden af og kan udlægge. Så 10 linjes tekst på et PowerPoint-slide, det er no-go. Det må I ikke have. Så det er bare en anden verden. Men jeg har lagt noget ud til jer, hvis I vil høre lidt mere om, hvordan og hvis man bør lave slides, hvis det var et issue. Selve posteren kommer I til at skulle lave til konkurrencedagen. Den bliver hængt op. Jeg håber, det bliver i 09 og 13, fordi I skal op på kondicykler, og det er jo noget, der ligner fitness-situationer og lignende, så jeg vil gerne have et eller andet sted, hvor der i hvert fald er en stor, fed hal rundt om, så vi kan få noget udluftning derinde. Derudover, så skal I præsentere jeres poster. Så det skal I også lige tænke over. En eller anden gruppen skal bruge et par minutter til at uddybe. Det er det, der står i posteren. Det er også noget, man meget ofte ser ved videnskabelige konferencer. Jeg siger godt, at posteren skal tale for sig selv. Det skal den også i, altså ansætte en ugekonference, der er 7 dage, så vil I typisk få et slot på en halv time, hvor I står ved siden af posteren. Hvor folk ved, at hvis jeg vil gerne stille spørgsmål til autheren, så kan jeg komme ind på det tidspunkt, så står jeg der. Men resten af tiden, der står jeg der ikke. Men så vil man, når man så står ved siden af posteren, lige hurtigt lave en 2 minutters intro til, hvad der foregår på den. Ja. Det er jeres projekt. Ja, det kan man sige. Altså det bedste i en poster, det er jo igen, hvis jeg har en historie at fortælle. Og historien kunne meget vel starte ud i jeres intended use situation, altså hvor skal den her bruges hen, af hvem skal den bruges, til hvad skal den bruges, og hvorfor den er jeres designet for at kunne modsvare de behov, der følger af det der opad. Hvad har I så brugt af smarte teknikker og ting til at få det til at du længere ned ad vejen, og hvad er så en konklusion på at sagt, vil det her faktisk fungere? Ja, problemformulering er da godt. Ja, analyse, design, altså brug nogle måske de samme overskrifter, som der jo står i jeres skabelon til selve rapporten, det kunne godt give mening. Det vil ikke låse jer på den front, fordi det her frihed til, men ja, det kunne være en approach. Andre spørgsmål? I fit for fight?
Glimrende. Så, lav en poster. Den skal med. En eller anden skal stå og præsentere den som en del af selve afslutningen på konkurrencedagen. Godt. Jamen, så får I noget tidligere fri. Det skal jeg lige prøve at huske til næste år, at jeg prøver kun sætte 1 time af til formålet. Men det glimrende, så kan jeg nå undervise min klasse. Det er fantastisk. Jamen, jeg satser på, at jeg får en mødeindkaldelse fra alle inden for en overskuelig fremtid, og så ses vi mere på den front. Jeg sidder med til jeres reviews, som jeg skal gennemføre næste uge, men som jeg også er interesseret til langt tidligere. Jeg skal ikke sige noget. Jeg er ikke dommer. Jeg er ikke egentlig nogen, der skal tage føringen. Jeg sidder der egentlig mere som, ordstyrer og så for, at I kan få reviewet til at fungere. Hvis alt går vel, så burde jeg sige meget lidt. Når det så er sagt, så vil jeg gerne opsummere på bagkant, hvis der er et eller andet, som sådan, jeg har opdaget et opfang undervejs. Men det primære er, at I giver hinanden feedback og kan modtage den korrekt med ja tak og alle de her ting, vi snakkede om tidligere. Og kan igen give en god overlevering. Så det er det primære. Ja. Det kan sagtens bare ikke mandag og tirsdag. Det er jo svært at finde huller i den her uge. De 2 grupper har allerede nærmest snuppet dem, der var. Men i næste uge er glimrende bare ikke mandag og tirsdag. Godt.